Velkommen til dagens video, DM Senior 2026. Skuffelse eller succes? Se med i videoen, og så håber jeg ellers bare, at du vil nyde det. Like, kommenter og abonner rigtig gerne på kanalen. Det er ganske gratis. Det betyder rigtig meget for mig. Det håber du vil gøre, og så ses vi i videoen. Vamos! De lækre stigertasker er pakket, en kort køretur til Vejle, og vi ankommer her. Skønt vejr, mega fed venue, og det hele det spiller, og vi kører direkte ind i første kamp, som kommer her. Kort introduktion om banen. Personen der slår her, Victor Holst, venstrehåndet, marker Andreas Brogaard. Min marker der, Jeppe Hjortkjær, slår til bolden nede i højre hjørne, og jeg er i rød. Jeg har aldrig spillet mod den før, men jeg har hørt, særligt min marker spille mod den flere gange før, at vi kan sagtens loppe en del, særligt vi lopper på venstrehåndet, hvilket vi også kommer til at gøre meget i kampen. Og så er det en kamp, som vi virkelig skal være skarpe i at gøre duellerne lange, da vi ofte vil vinde størstedelen af boldene der, fordi vi havde lidt mere kvalitet end lange ende. Ikke altid nemt, da det stadig var nogle virkelig solid spillere, så vi skulle have virkelig meget fokus på at holde fokus på hver bold, og ikke tænke alt for meget frem, lige meget hvordan det gik. Så nede bagfra en masse lobs i offensiven, god variation, og når bolden så kom til det, så klappede vi til den. Ikke før, ikke efter, men stadig fokus på den der variation, som vi har lige nøjagtigt her, hvor vi flytter den godt rundt. Vi kommer rigtig godt fra start, og allerede i første game har vi intet mindre end 4 breakbolde. Og vi tager breaket her. Mega fed start. Ud og fortsæt, hold fokus og hold os til gameplanen. Den her bold er et rigtig godt eksempel på, at vi skal holde os lidt mere til en side, køre variationerne i en side, i stedet for at spille lidt for tilfældigt hjørne. Og så særligt være skarp på, at når vi slår vores slag, så skal vi have en intention med hver slag, så det ikke bliver nogle halve ting, fordi der møder vi simpelthen for gode modstandere til, at de bare straffer det med det samme. Endnu en breakbold. Kan vi tage den her, så har vi fået en tæt på perfekt start i første sæt. Vi holder serven til 4-0, og endnu en gang ud at fortsætte. Kunne være rigtig lækkert med et break her, da vi så kunne save sættet hjem efter.
Et par sjuske bolde fra vores side og skarphed fra deres side ender med 4-1. Framey boy! Meget vigtig bold her, så vi ikke kommer ned med vores første breakbolde. To uskarpe bolde, og som vi snakker om før, så koster det altså bare instant, hvilket der er super godt, fordi det gør, at vi hele tiden skal være skarpe på hver bold, lige meget hvad scoren er. Så tilbage til de høje lobs nu. Spil forholdsvis simpelt i gameplanen, og så stadig først gå for chancen, når den tilbyder sig med 100% sikkerhed. Virkelig vigtig game her, som der kan definere første sæt med en kæmpe stor forskel, om vi tager det eller ej. To ret tydelige bolde her. Her der er vi defensiven, jeg finder et lob kryds. Her er vi offensiven, og jeg finder volley kryds. Særligt noget af det vi snakker om var, at jeg gerne vil holde nogenlunde min kryds så vidt som muligt, og Jeppe det samme. Så det var, at vi ligesom vidste, hvad hinanden gjorde, og det ikke blev alt for tilfældigt igen. Og så rigtig vigtigt, når jeg for eksempel har kørt kryds, at Jeppe så fortsætter med at køre på min kryds, så at vi ikke bare kører hjørne. Og akkurat det samme modsat, at når Jeppe spiller godt kryds, jamen så holder jeg presset på min long line. Ikke altid det lykkes, men når vi gjorde, så er det virkelig effektivt igen, så det er den samme spiller, der skal bevæge sig rigtig meget. Fedt lavet. Presset moment her nede med 2 breakbolde. Tilbage til fokus, tilbage til gameplanen. Spil simpelt. Utrolig vigtig bold, som igen kan være meget definerende. Ud og se om vi kan tage et break her nu, så har vi lige pludselig første sæt.
Anden sætbold her, og spoiler, vi tager den, da vi kommer tilbage til det gode højt op, lidt højt lav, men ikke mindst, at vi kører den nogenlunde på samme side, så vi holder os til gameplanen. Første sæt er hjemme her, kæmpe Varmus, lille lundetur ud, og ud og fortsætte fra anden sæt start her. Vi ved, hvad vi skal. Det handler om at udføre planen, og fortsætte med at gøre det simpelt. Totalt ligesom vi gør i første duel her. Vigtig bold fra start af er 30. Vi må simpelthen ikke komme ned med breakbold i første game. En marathon-duel og kynisk opbygning her, og vi holder første game. Lad os sætte alt ind på et tidligt break her. Drømmestart på anden sæt, og vi tager det tidlige break, hvilket der hurtigt kan gå i modstanderens hjerner, og ikke mindst give et selvtillidsboost om, at vi er fat i den lange ende nu. Et hurtigt hold og 3-0. Vamos! Endnu et hold, og til stilling 4-1 begynder det nu at se rigtig godt ud.
Boom! Rigtig godt slået af modstandere. Payback. Boom! Scoren er lidt off her, men vi kommer bagud 0-40, hvilket der er super skeptisk, da det er et meget vigtigt og kampdefinerende parti. Vi holder fokus, holder os til gameplanen, og vi tager de 4 breakbolde, som de lige har haft. Scoren er 5-2. Lidt lyd fra sidebyt her. Iskold comeback, chef. 0 fræk. Hå? 0 fræk. Ja. Du spiller bare til UG der. Det er også, når vi skal turde at spille. Ja, det der med for mig. Nej, men det er det samme med mig. 3. Så lader jeg sådan en gumme og overheadshoppende helt ned i væggen, hvor jeg bare tænker, jeg kan nå dem 10 minutter inden. Ja. Vi skal ikke gøre mere, heller ikke mindre. Nej, vi skal turde at gøre det. Men her, jeg synes, her prøver vi, ikke? Ja. Der skal vi bare have længde på opsen, ellers bliver vi bare nede. Ja. 5-2. Ja, fordi de sidste 2 games, de bare kører os over i deres eget. Ja. Nu skal vi med i det. Ja. Ja. Får bare lige stress med en lille smule, når vi laver Særligt på venstre hånd, ikke? Ja, jeg er enig. Som sagt, 5-2, et break her, så har vi sættet. Og selvfølgelig hele kampen. Et hold fra deres side af, og scoren er nu 5-3. Vi skal virkelig have lukket den kamp her nu, inden det bliver alt for tight. Let's go, matchbold her. Vi tager simpelthen kampen med cifrene 6-3, 6-3. En super solid indsats hele vejen igennem. På nær lige 3 games i første, 3 games i anden, men vi må også acceptere, at de også laver nogle gode games nogle gange.
Yes, det er nu cirka en time siden, vi gik af banen, kommet hen på værelset, og min ærlige reaktion faldt lidt til ro nu, men stadig helt op at køre over min første DM-sejr nogensinde, hvilket jeg er rigtig glad og stolt over. Det er det, man træner for i hverdagen. Alt i alt en kamp, hvor jeg føler, at vi spiller nogenlunde på vores facetter, spiller bolden lange, ligesom vi har gjort sidst, vi spillede sammen i Pal Brøndby. Og så generelt en kamp, hvor vi nogenlunde holder os til gameplanen, i hvert fald når vi gør, særligt med de høje lobs, og vi flytter dem rundt stille og roligt, uden vi satser alt for meget. Da vi så ligesom kunne få den nemme bold senere hen i bolden, jamen så vinder vi størstedelen af gamesene. Dem gange, hvor vi gør lidt for meget, måske også tænker på, at vi kan gøre det og det og det og det, jamen så overlader vi også lidt initiativet, da det bliver lidt for tilfældigt. Så alt er en kamp, hvor jeg føler, at når vi holder gameplanen, så vinder vi. Når vi ikke holder gameplanen, så bliver det lidt mere shaky, lidt mere tilfældigt. Så 100% noget, vi skal tage med til i morgen. I morgen står den på 16-dels finale, må det være. 8-dels finale måske. 8-dels finale, ja. Kampen om at komme i kvartfinalen mod Galskov og Laudrup. Par jeg ikke har mødt endnu før, selvfølgelig set rigtig mange gange. Glæder mig virkelig til at komme ud og give den max gas. Vi er selvfølgelig underdogs, men tror i den grad også på, at vi kan drille den. Kæmpe let's go. Vamos. I skal selvfølgelig ikke snydes for den sædvanlige roomtour, når vi er ude at spille. Så her kommer den super kort. Dejlig, stor seng her. Plads til alle lækker stikkekluns. Også en seng her. Plads til tøj. Lige nøjagtigt hvad der skal være. Og sidst men ikke mindst, toilet og bad. Der er hvad der skal være. Ikke mere, ikke mindre. Det er top lige. Tak for dagens video. Husk at følge med i morgendagens video. Der kommer der nemlig opdatering på, hvordan det gik i kamp mod Laudrup og Galskov. Kamp om at komme i kvartfinalen. Vamos! Dag 2, DM Senior 2026. I dag 8. dels finale mod Galskov og Laudrup. Kamp om at komme i kvartfinalen. Vi giver den alt, hvad den overhovedet kan trække, og så håber vi på en fed kamp. Selvfølgelig med et godt udfald, en sejr. Kæmpe vamos, let's go! Desværre var der ingen stream på kampen mod Galskov og Laudrup, men vi taber 6-2-6-0, og her kommer min ærlige reaktion lige efter kampen. DM 2026 slutter her. Desværre med et nederlag 6-2-6-0. Kampen lige blevet færdig. Selvfølgelig stadig topfrustreret. Jeg føler, at vi i perioder gør nogenlunde det rigtige. Gør boldene lange, finder loppet, tager lidt farten ud, men gør det bare slet ikke nok, særligt på de afgørende bolde. Og så mod 2 rutinerede spillere, så koster det instant. Så lige fra første game, hvor vi kommer virkelig godt ud, 40-40, små marginaler, der lige afgør den, så er det set helt anderledes ud. Så vi lige pludselig være foran 2-0. Super ærgerligt, at vi ikke tager sådan nogle bolde der, men det er selvfølgelig dem situationer, vi skal stå meget mere i. Så tager vi sgu det hele næste gang, men voldsomt frustrerende lige nu. Jeg føler, at vi spiller udmærket, men igen, det bliver lidt for snirklet det hele. Spiller alt for tilfældigt, særligt på de afgørende bolde, i stedet for at holde os til gameplanen. Ærgerligt. Op på hesten igen. Næste turnering, FIB Silver Gran Canaria og FIB Promises Gran Canaria. Let's go. Fuld varmers på den. Come on. Tusind tak for, at du så med i dagens video. Jeg håber virkelig, du kunne lide den. Like, subscribe, kommenter rigtig gerne. Sætter jeg virkelig stor pris på. Så kommer der meget mere content. Og så ses vi ellers bare i næste video. Vamos.